Her på den irakiske ambassade i Hellerup er medarbejderne ansat på noget alternative vilkår. Flere af de ansatte chauffører, tolke, vagter og gartnere arbejder nemlig sort. Her er det for eksempel en af ambassadens tolke. Han tjener mindst $2300 om måneden sort, og så er han også førtidspensionist. Og han er langt fra den eneste. Ekstrabladet er kommet i besiddelse af dokumenter, der viser, at 10-12 ansatte gennem flere år har modtaget en fast månedsløn fra ambassaden, uden at opgive lønnen til skat eller de sociale myndigheder. Samtidig har de modtaget førtidspension, kontanthjælp eller dagpenge. Hvordan det hænger sammen, spurgte vi den irakiske ambassadechef om i onsdags. I have these pictures. This is pictures from the local staff at your embassy. Yes. All these people are working there. Not all of them. No, but we have this list of your local staff. We have their names, their job function, their salaries. But can you tell me why they are not paying taxes in Denmark? No. It is very old. No, but Very old. we have been watching the embassy for several weeks. We will talk about it. That's yours. Yes. I'll be in contact with you. Are you sure? Okay. Her ses ambassadechefens chauffør. Han modtager mindst $1700 om måneden og er samtidig førtidspensionist. Kvinden her er kontoransat på ambassaden. Hun modtager ingen sociale ydelser, men til gengæld får hun mindst $2300 om måneden sort. Ambassadechefen accepterede at tale med Ekstrabladet i går, men han ville dog ikke filmes. Det vigtigste, han sagde, var, at han betragter Ekstrabladets liste over ambassadens ansatte som et falsum. Han erkendte dog, at de pågældende arbejder på ambassaden eller har arbejdet der. Han forklarede også, at nogle af dem arbejder på fuld tid, mens andre er på deltid eller arbejder ulønnet. De ulønnede får så en bonus i ny og næ. Om de betaler skat, betragter han som en sag mellem dem og de danske myndigheder. Han erkendte dog også, at ambassaden ikke indbetaler ATP for de ansatte, og det er i strid med reglerne.